Ej, hvad? Æh. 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 Meow. Meow. Missa. Er den sød, hva', Buster? Er den sød? Er den sød? Ja, den har ikke. Der er ikke mere mad til den. Der er ikke mere mad til den. Jeg siger, miss. Ja, Nå, du er god. Du er rigtig god, skan. Ja. Rigtig god. Nej, så bliver den bange, når du laver sådan nogle pruttelyde. Ja, Nå, se, nu skal den sove. Ja. Godnat, misser. Godnat.